Karen Buus. Krimiens historie. Krimien opstår i slutningen af 1900-tallet, og mange kender krimien som storbyens genre. Det er en genre, der giver sig godt ud i storbyer med små mørke gyder. Alle kender ikke alle, ligesom de gør ude på landet. Inde i storbyerne er det nemmere at være anonym. Krimien adskiller sig fra andre genrer, fordi den bygger på retfærdighed, som vi som læsere kender hovedtrækkene i en krimi. Vi ved, hvad der kommer til at ske. Det vil være et eller flere mord, en efterforskning med en efterforskningsleder, nogle nysgerrige pressefolk, en eller flere gerningsmænd, og til slut i krimien vil retfærdigheden altid komme til udtryk, hvilket vi som læsere rigtig godt kan lide. Krimien har udviklet sig meget over årene. Den startede som en pæn krimi. Folk talte pænt, sproget var veludviklet og ikke så hverdagsagtigt, som krimien måske senere er blevet. Men krimien er også mange forskellige slags krimier, hvor de to mest populære slags subgenre er politikrimien og femikrimien. I politikrimien er det den klassiske krimi med en betjent og hans hold, der efterforsker et mord. Politikrimien fik sit store gennembrud i 70'erne Skandinavien og har holdt ved siden. Femikrimien opstod i 1970'erne i USA, og den kendetegner især, at den favoriserer feminismen. Der er som regel en fremtrædende efterforsker, journalist eller privatdetektiv, som er kvinde. Udover at man følger dem i deres arbejde, så kender vi dem også rigtig godt på den private front. Krimien har fået fat i mange forskellige dele af befolkningen, og er også vældigt sådan i de finere bogkredse. Og så er der en analyse af Fasandræberne, der er skrevet af Jussi Adler Olsen. Og først så vil jeg lave en personkarakteristik af Karl Mørk, og så vil jeg lave en personkarakteristik af Kimi. Og så vil jeg lave en miljøkarakteristik, og så vil jeg snakke lidt om kompositionen, og hvordan bogen skildrer samfundet. Og Karl Mørk, han er en middelaldrende mand, og han er meget selvisk, og han vil gerne have, at alt det går hans vej, og sådan på den måde, som han gerne vil have det. Ellers så bliver han bliver sådan lidt gnavpotten-agtig. Han bliver sådan lidt muggen i det. Han taler ikke særlig pænt til folk. Faktisk overhovedet ikke til nogen folk snakker han pænt. Han arbejder på afdeling Q inden for politiet, der handler med gamle sager, som egentlig er blevet lukket og slukket for. Men dem genåbner Karl Mørk så. Og afdelingen, den er mikroskopisk, altså den er tiny. Der er 3 mennesker. Og det er så Karl, som er leder, og så der er Assad, som er hans hjælper eller assistent. Og de to, de er sådan meget umage par, altså de vil gerne sådan, de stik modsatte ting af hinanden. Men Karl, han er sådan ledertypen, så han er sådan, det går min vej eller ingen vej. Og Assad, han bliver sådan nødt til at leve efter det. Og så er der deres nye sekretær, Rose, som Karl absolut ikke er særlig glad for. Fordi at han ikke selv valgte, at han skulle have en ny sekretær. Det er egentlig ikke noget med Rose at gøre. Det er bare det med, at Karl ikke selv har besluttet det. Og afdeling Q, den er meget underprioriteret inden for politiet. Fordi at de har ikke særlig mange ressourcer inden for politiet, og de har ikke særlig meget ligesom at gøre godt med, så de kan ikke give Karl alt det, som han har brug for, så den er meget underprioriteret. Karl, han mener, at folk de sådan skal tænke selv, og nærmest sådan gennemskue hans egne tanker, fordi Karl, han tænker meget som en detektiv, og han opfører sig meget som en detektiv, og sætter små puslespil sammen selv, som han siger dem ikke højt, så han lader hverken sådan os læsere eller folk omkring ham sådan forstå hans tankegang. Han synes bare selv, at det skal folk bare selv finde ud af. Før han sådan skal skære ud i pap for folk, synes han selv. Han er ikke særlig glad for ændringer, hverken det, der sker for ham eller for hans afdeling. Det er også det, vi kan se med Rose, at det er han ikke særlig glad for.
det er ham, der står i spidsen for afdelingen, så det er ham, der lægger planen, og det er der ikke nogen, der skal prøve at lave om på. Fordi Karl, han vil gerne have det på hans måde. Og så skal han skal nok selv bestemme, hvad for nogle sager han tager op, og hvornår han gør det, og hvordan han gør det. Så han vil bestemme alt selv. Og der er ikke nogen, der skal prøve at bestemme noget over ham, fordi han vil bestemme alt. Det er bare sådan, han er. Meget egoistisk anlagt. Og så på side 16, der kan man se, at Assad han prøver sådan at opmuntre tanken om Rose for Karl, hvor Karl, det vil han ikke. Han er ligeglad. Når han først har fået en tanke i hovedet, så er det den tanke, der bliver. Så han er faktisk virkelig ligeglad med, hvad Assad siger. Og så Karl, han vil slet ikke have sådan sladder eller sådan interne problemer på hans afdeling. Han er slet ikke interesseret i andre folk, faktisk, overhovedet. Og han er ligeglad med, hvad de mener og hvad de synes. Det er hans mening, der er vigtig. Så i Karls verden, der er Karl hovedpunktet. Altså, jorden den drejer rundt om Karl i hans egen verden. Og så, man ved faktisk ikke sådan specielt meget om Karl. Man ved, at han har været gift før. Og hans kone, eller kæreste, eller hvad det var, forlod ham. Man ved ikke rigtig, hvorfor. Og man ved faktisk ikke rigtig så meget om ham. Han er meget, ved man hvorfor? Nej. Han er meget sådan, han er meget lukket på det område.